forskellige slags. Alle må leve dø. Glæd dig, du er her lige nu. Meningen er vel at så sine frø på en overladt stjerneø. Giv os tiden tilbage, og lad os bruge et hver time slag. Dørene åbner og smilende slidt. Sådan er landet, jeg gerne vil kalde for mit. Byggen du holder i hænderne nu, den er vist egentlig min. Og at du lever og bærer er, gør at jeg også kan værne om din, den er smukkeste disciplin. Giv os glæden tilbage, og lad os leve det trylleslag. Kroppen er mange, men styrken er en. Sådan er landet, der står på de viseste sten. Ser du kun mørke, hvor du vender hen? Jeg bliver fandme gasset, eller Pernille. Nej, du skal til film. Fucking ikke række fuck på videoen, okay? Jeg spis den finger. Lige før der brugte den så over. Social person, mand. Det skal være sammenhold. Altså, ikke for fuld tid, altså. Det er så vores, som det du siger. De kan godt regne ud, hvordan det er. Ej, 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 Må vi se?